så er det afsted. Hold det der med. Ikke stop før panden den er fuld af sved. Op af stolen, ikke ned og sidde. High five, indtil armen går led. Kom nu, kom igen før det. Kom nu op, min ven, og dans mærkeligt. Men vi kan gøre det her hver dag. Kom nu ind i kampen, det er ikke svært. Klasse, jeg tror, det er rimelig tur. Spændende lavet. Vinderen af 4. klasse, det er 4. D fra Klostermarkskolen i Roskilde.